Rytmen. Vi er klar. Det går rigtig godt. Nu. Hej alle sammen og velkommen til lov nummer 18. I dag så har jeg en meget lækker gæst med i studiet. Og hvis I er lidt forvirret, så jo, det er Kir, min ægtemand. Men han har fjernet sit skæg og fået grydehår. Det var åbenbart et New Year's resolution, der skulle ske et eller andet der. Ingen kommentar. Kir har ønsket en sang, og ønsket, at han kunne komme med i studiet. Og jeg sagde, UBA, det skal du da bare. Og Kir, vil du ikke fortælle, hvad det er for en sang, vi skal synge? Jo, jeg synes, din julekalender havde brug for lidt smæk. Sådan smæk i rumpetten i forhold til både tempo og stil. Så vi har selvfølgelig Alice DJ med Better Off Alone. Yeah. Men lidt vildt også en persisk santur til at spille melodien. Og det er faktisk også fordi, at Robin udfordrede mig til at få lidt orientalske musikinstrumenter med i mine loops. Så jeg spurgte Kir, han har nemlig en santur. Kan du lige forklare, hvad en santur er først? Det er et strengeinstrument, som består af 128 strenge. Ja, så slår man på det med de her to små, meget skrøbelige pinde. Og så lyder det sådan her. Ja, og jeg har brugt hele aftenen i går på at stemme min santur til den her meget vestlige skala, som det jo er. Skal vi ikke bare prøve at kaste os ud i det, og så bliver det sikkert sjovt. Til 68. Sådan så at vi kan starte forfra. Så nu ligger der to identiske projekter her, ikke? Okay. Ready for the drop now. Think you're better off alone. I can feel effecten. Hey. Do you think you're better off alone? Do you think you're better off alone? Do you think you're better off alone? Talk to me. Ooh, talk to me. Talk to me. Ooh, talk to me. Do you think you're better off alone? Do you think you're better off alone? 3, 2, 1. Do you think you're better off alone? Do you think you're better off alone?
it got better.